er tre bænks managerspil. Vil du starte med at sætte hold, eller hvad? Det var skråstreg manager. Ja. Kan du stadig sætte? Det var bare sådan der. Du kunne gerne lande på sådan en trick. Flot side, og det var sæson 1. Yes! Er det rigtigt? Yes. Så hvis du scroller lidt ned, så tror jeg, at du kan vælge oprette hold et eller andet sted. Hvor kæft var det? Lidt Brøndby manager står der. Ja, oprette hold, der var du. Din opstilling. Tagen skal din manager have, helt sikkert. Helt sikkert. Skal han være helt... Nej, ved du hvad, jeg siger den her farve. Fuck, hvor fedt, at man må vælge farve. Hold stille. Nej, det er rigtigt, det er rigtigt. 2-2-2, det er færdigt sexy. 2-3-1, jeg tager 2-3-1, altså. Det er ikke rigtigt. 1-2-3. Acceptere. Sådan der. Start spillet. Skriv under. Yes, jeg går til pressekonference. Fuck, det er fedt lavet. Svar på spørgsmålet. Du skal spritte af. Er det sprit? Kan vi lige spritte af, Bos? Hvilken rolle får? Kom. Hvilken rolle får Andreas Bos hos Bos' 10? Bos bliver nøglespiller. Han er helt sikkert en af de spillere, jeg forventer. Hjælper os til succes. Nej, den tager du ikke. Fuck, selvfølgelig gør det, Hov. Svar. Det er selvfølgelig ikke det. Du har fået 20 fans. Kan man godt. Kunne man vælge en forsvar? Nej, Oh, Anis der. Billig. Anis. Han er billig, ligesom virkelig. Forholdsvis billig, vil jeg sige. Jamen okay, køber jeg også. Nyt transferbudget. Underskriv. Det er ikke meget, du har tilbage. Forlade forhandlinger. Ja, skal lige have 20 plus der også. Det er klart, at vi gør sit bedste. Hvad skal der stå? Fans. Er I tvivl om, hvordan Anis Lemoyne skal passe ind på holdet? Hvad siger du? Slimanes søster hedder Tanja. Sælger sydesalt fra Læsø, som barn har han stået for snerydning og kiosk. Jeg passer perfekt ind i den her klub. Du er kun 15 fans på det. Åh, klasse svar. Prøv at trykke på en af de andre, det er godt, du kan gøre kaptajn ved at trykke. Ja, jeg er kaptajn. Den der. Altså, den er... Prøv at trykke på den der. Værsgo, mand. Velbekomme, siger jeg dig. Jeg giver dig, El Capitano. Ja, så giver jeg Mark Sø, så kan du give mig. Ja, så giver jeg ikke dig. Men du får flere, hvis man laver Galasso, så er det godt, ikke? Ja, det er selvfølgelig også rigtigt. Spørgsmålet er bare, om du laver Galasso. Holder vi clean sheet i morgen? Er det søndag? Det er spørgsmålet. Ja, så får han jo også god meget mønt, jo. Ja, hvis vi holder clean sheet. Ja. Så er det sygt godt. Altså, jeg glemmer det hver gang. Sådan. Er det bare det, så? Ja, det tror jeg. Jeg tror, jeg er færdig. Jeg skal rykke igennem. Nej, ja, der. Der, ikke? Jo. Sådan, bruseren. Sådan. Det har du også.